Velkommen til denne introduktionsvideo, der vil hjælpe dig til at få et overblik over Studica for Teams, som vil blive dit omdrejningspunkt for din hverdag, og hvor du vil se dine lektier, dine afleveringer og de ting, du har brug for som elev ved EUC Nordvest. For at få adgang til Teams, som er det program, hvor tingene ligger i, ja, der skal du bruge dit login, som du også bruger, når du for eksempel skal på det trådløse netværk, altså dit id@eucnordvest.dk. Du har også mulighed for at tilgå Teams via hjemmesiden teams.microsoft.com. Jeg vil dog klart anbefale dig, at du bruger Teams-programmet, som er en del af Office-pakken, som skolen stiller til rådighed. Når du er kommet ind i dit Teams-program, så har du nogle forskellige menuer herude i venstre side. Den ene af dem er Studica, underforstået Studica for Teams. Og her vil du blive mødt af blandt andet dit skema, nogle forløb, nogle lektier, afleveringer, som bliver dit omdrejningspunkt. Hvis vi hopper tilbage til en uge, hvor vi ved, at jeg har nogle lektioner, den elev, som er logget ind her, så vil vi se på, hvad det er for nogle informationer, vi har i mit skema. Her kan vi se mit skema for den her uge. Jeg kan se, at jeg skal have engelsk, og jeg skal have matematik den her uge. Så når jeg kigger på hver enkelt skemabrik, og lader musen stå på det, så har jeg informationer om, hvad er det for et hold, hvad er det for et lokale, hvad er det for en lærer, jeg skal have. Og hvis læreren har tilføjet yderligere informationer om, hvad vi skal have i engelsk, så vil det stå her nedenunder under læreren. Det kunne for eksempel være, at vi skal arbejde med grammatik eller noget andet. Så på den måde har jeg informationerne for hver enkelt dag, så jeg kan holde øje med, hvad jeg skal have af fag. Hvis du kommer ud for, at du mangler nogle lektioner, så læg lige mærke til, om der heroppe står alle. Heroppe har man nemlig mulighed for at vælge de forskellige hold- eller klassebetegnelser fra og til. Og der er det vigtigt, at hvis den eksempelvis står, som den gør her, ja, så er der ikke valgt noget. Så tryk på stjernen ud for alle, så den bliver gul, og tryk på knappen søg. Så kommer alle dine ting frem. Hvis du har en afleveringsopgave for, ja, så vil du kunne se den heroppe i overskriften for den pågældende dag, hvor den har deadline. Her kan jeg se, at jeg har en aflevering omkring brøker. Jeg kan også se, at det er i holdet matematik. Jeg kan se, hvor stor en fordybelsestid der er, og hvilket tidspunkt den rent faktisk skal afleveres på. Hvis jeg vil se mere om afleveringsopgaven, ja, så trykker jeg egentlig blot på den her. Lektierne, ja, dem vil jeg også kunne se på de enkelte lektioner. Vi kan se her, at der står, at der er ingen lektier til denne lektion endnu. Men det er langt mere overskueligt at se det under min lektiefaneblad. Så under mine lektier, ja, der vil jeg for en uge ad gangen kunne følge med i, hvilke lektier har jeg rent faktisk for. Så hvis vi her også hopper tilbage til den samme uge, som vi så under vores skema, så vil vi kunne se, at mandag, tirsdag og onsdag, ja, der står der ingen lektier. Det giver sig selv. Torsdag og fredag står der ikke noget, og det betyder, at der er lektier. Hvilke lektier der er, kan jeg få vist ved at trykke på den lille pil herude. Og her kan jeg se, at det er i matematik. Jeg har en lektie, hvad det omhandler, hvor jeg kan finde materiale til den her lektie. Jeg kan også se, hvilken lærer, der er tilknyttet den her lektie, og eventuelt hvilket forløb det er. Og forløbet kommer vi tilbage til om et ganske kort øjeblik. Når jeg er færdig med min lektie, har jeg mulighed for at markere den som fuldført, så jeg på den måde løbende kan holde mig ajour med, hvor langt jeg er med mine lektier. Vi sprang fanden forløb over, lidt bevidst, for du kommer ikke til at
bruge så meget tid på selve fanen, men forløb er en underopdeling af de enkelte fag. Så det kan være, nu havde vi engelsk før, at du i engelsktimerne arbejder med kultur. Ja, det er et forløb. Du kunne arbejde med grammatik. Ja, det er et andet forløb. Og her kan vi så rent faktisk, hvis vi finder de samme lektioner, eller de samme informationer, som vi havde sidst, her kan vi faktisk se de forskellige forløb. Vi kan se, hvilke fokusområder der er, hvornår det er gældende. Vi kan se, hvilken beskrivelse der er, hvilket kernestof der er, og eventuelt om der er supplerende materiale til. Det sidste, vi mangler i Studiecafé for Teams, er vores afleveringer. Vores afleveringsbillede er delt op i flere områder. Når jeg har en aflevering, som jeg ikke har lavet endnu, så vil den stå heroppe under manglende afleveringer. Jeg kan se, at det er en aflevering, der har titlen Regnskab opgave. Det er i faget matematik på testholdet HTX. Jeg kan også se, at det er en individuel opgave, så det er altså en, jeg selv skal lave. Jeg kan se deadlinen, og jeg kan se min fordybelsestid. Hvis jeg vil se mere information om den, klikker jeg på den og kan blandt andet aflevere den. Hvis det skulle ske, at jeg misser en aflevering, ja, så vil den komme til at ligge hernede, som at det er en ikke afleveret opgave. Det kunne også være, at min lærer måske har set min aflevering, men har afvist den af en eller anden grund, ja, så vil den også ligge hernede. Når jeg så har afleveret min afleveringsopgave til min lærer, så kommer den til at ligge i rubrikken mangler feedback, indtil min lærer har givet mig noget tilbagemelding på det arbejde, jeg har lavet. Når min lærer har givet mig tilbagemeldinger, ja, så vil den komme til at ligge i rubrikken afleveringer med feedback, hvor jeg så kan se den tilbagemelding og eventuelt karakter eller bedømmelse, som min lærer har givet. Og når opgaven så er helt lukket, ja, så kommer den over og ligger under arkiveret, hvor jeg altid har mulighed for at se alle mine tidligere afleverede afleveringsopgaver og deres bedømmelser. En gang imellem så er der også noget informationer, jeg har brug for. Og den information, som jeg kan få, ligger nede under Teams herude i venstre side. Der er 2 måder, jeg kan modtage kommunikation på. Den ene, det er på, hvad kan man sige, klasseniveau. Altså, hvor der er givet en fælles besked til alle i klassen. Og den måde, jeg kan se på, om der er noget nyt, det er, her har vi vores matematikhold. Ja, der kan jeg se, at nu står den med fed skrift. Så det vil sige, at her er der altså noget ulæst information. Og typisk så vil der ikke være så mange klasser, som der er her. Og når jeg så klikker på den, så kommer jeg direkte ind i det pågældende team, og vil kunne se, hvad det er for en fælles information, der er her. I det tilfælde, at der skulle være en besked direkte til mig fra min lærer, ja, så vil det se ud på den her måde, hvor jeg ude i min aktivitet herude, så vil jeg herude i både under min aktivitet, men herude under chat vil jeg have et lille rød markering med et 1-tal, som er et tegn på, at her er der altså en ulæst besked. Og når jeg så klikker på min chat, ja, så har jeg så rent faktisk den information, som jeg kan se. Så jeg har en besked fra min lærer. Du mangler at aflevere en opgave. Så det var de 2 måder, der er at modtage kommunikation på. Enten som en gruppebesked på det pågældende hold, og det kan altså også være på nogle fælles hold,
for hele skolen eller for afdelinger, alt afhængig af, hvad du er tilknyttet.